Sidste år, den 16. marts, der valgte jeg at sætte ind til mig selv i gågaden i Struer foran Rådhuset. Jeg var trængt op i en krog, og hvis man skal beskrive min sindstilstand, så kan man beskrive den som manglende søvn og i en slags manisk psykose. Og det her husholdningssprit, jeg havde købt, sådan en flaske husholdningssprit, det hældte jeg ud over mit tøj, og så antændte jeg det med en lighter. Det har jeg gjort, det gjorde jeg, fordi jeg ville dø. Og jeg var helt bevidst omkring, at jeg gerne ville dø og væk herfra. Fordi jeg orker simpelthen ikke mere. Og, mishandlingen i psykiatrien over så mange år, siden jeg var 20 år plus. Altså det er jo ikke i en køre, men fordi jeg havde fra 99 til 2016, havde jeg sådan set en god behandling hos en privatpraktiserende psykiater, som tidligere havde været overlæge på Bispebjerg. Og men ligesom prøvede at tage det op igen her. Jeg blev mishandlet op i Aalborg. Det kan man også se i en anden video, jeg har lavet. Altså, det på baggrund af den busulykke, og på baggrund af, at man ligesom tror, at man fra Socialdemokratiet og politiets side bare kan behandle mig, som man har lyst til, at komme med falske anklager, og så man bare kan smide mig ned til sådan et optagelseshjem, og tro, at jeg kunne klare den, når jeg var helt modsat alle de andre i forhold til, man kan sige, at jeg var selvmordstruet, jeg skulle have medicin af dem, de skulle administrere det, og så vegetar, københavner, sømand og ikke vaccineret mod corona på grund af min allergi og på grund af, at jeg var skeptisk over for det. Jeg har fået masser af vacciner før i tiden, også gul feber, vi har fået hele pakken som sømand, og jeg har også taget piller mod og hvad nu det hedder, kolera tror jeg det hedder, det er nogle forfærdelige, man får det dårligt af de der piller, der står også, man kan finde på at begå selvmord, hvis man har taget dem. Så hopper sømanden ud over siden. Jeg har sgu også tænkt på mange gange, bare hoppe ud over midt om natten, og så tænke nu, her finder de mig i hvert fald ikke. Nå, men jeg ville i hvert fald dø, jeg havde sat ild i mig selv, og det føltes meget varmt, og jeg skreg, at det var ligesom en overtændt grill, hvis man kan sige det sådan. Og jeg holdt mig selvfølgelig for øjnene og skreg. Og jeg var jo her sidst i 40'erne havnet i den håbløse situation, her i en tom lejlighed og uden penge, og skulle til at starte forfra fuldstændig. Og altså, jeg har min kone, men det er jo ikke nemt for os at være sammen, når vi begge to har PTSD. Så derfor så er det bedst, at vi så var hver for sig og bor hver for sig. Vi kan da tale sammen, og det har vi altid kunnet, undtagen i en periode, hvor jeg var i København, efter de optagelseshjem, jeg måtte flygte hjem først til min kone, og så tog jeg derned igen for at prøve igen, og så kom jeg så til København, hvor jeg boede hos en vens ven, hvor jeg ikke lige hjalp os til den lejlighed i stand, et værelse, toiletter en gang, og køkken, og så kunne jeg være der et par måneder og spare penge sammen, og så fik jeg heldigvis et tilbud om en lejlighed. Men det er klart, det er for at betale indskuddet, måtte jeg jo spare min pension, så måtte jeg samle flasker fra gaden om morgenen, specielt i weekenderne, torsdag, fredag og lørdag. Tidlig morgen, så gik jeg og samlede flasker sammen, så jeg havde en 20-25 kroner, så jeg kunne købe lidt brød og lidt ost i WeFood. Ja, ost, det kan jeg ikke så godt, det spiser jeg heller ikke så gerne, men jeg mangler B-vitaminer og B12, og jeg bryder mig ikke om at drikke mælk. Så jeg spiser jo heller ikke fisk som vegetar. Når de afvisninger afvisninger om grunden til, at jeg satte det mig selv, der har jeg prøvet at skitsere kort på tekst,
Men altså afvisning om hjælp, når man har spurgt i mange år, siden 2016 faktisk. Jeg har fået spurgt om hjælp fra psykologer og penge til det af den daværende sundheds- eller socialborgmester i København, som lovede mig, at jeg nok skulle få betalt psykologen. Det kom jeg ikke til. Og vi havde ikke råd til at tage mere end 2 gange, for det var 1.600 kroner. Vi gik til psykolog sammen til debriefing, og så en opfølgende samtale. Og jeg har spurgt om alle vejen. Jeg har ringet rundt og spurgt nogen, når vi hjælper os, det kan vi ikke, fordi vi kan misbruge andre ting. Så når man bare er helt almindelig førtidspensionist, eller helt almindelig borger, så regner man med, at man har råd til et hotelværelse, eller tage på en ferie, eller et eller andet. Det var jo slet ikke sådan, det var. Det er kun psykiatrien, der må hjælpe mig, eftersom jeg har været psykiatrisk patient, siden jeg var 20 år gammel. Min familie smed mig ind på en lukket afdeling, og nærmest troede mig med, at hvis jeg ikke gjorde, som den sagde, jeg skulle, den der familie Madsen, så ville de putte mig i forvaring. Det var min egen mor, der sagde det. Men jeg havde også urealistiske planer og drømme omkring, at jeg kunne sejle rundt i en jolle nede i sydfynske øhav og sådan noget, og prøve at finde mig selv og finde... Men igen det der med, at jeg ligesom var blevet registreret som en farlig person, eller et eller andet mærkeligt, eller en farlig psykiatrisk patient, så ville det være rigtig dumt, hvis jeg fik det dårligt, eller et eller andet undervejs, eller folk begyndte at blande sig, eller være nysgerrige på min person og sådan noget, hvilket de også var her i Struer, da jeg flyttede hertil. Hvordan kan de vide, hvordan kan de tale om statsministeren, de siger, at statsministeren er deres bedste ven, og man godt må sige, hvad man vil i Danmark. Hvordan kan man sige det ude i det blå over en kop kaffe? Jeg tænkte ikke, jeg har så meget karma, så jeg kan sige, at så jeg kan påvirke, hvad andre tænker. Det tror jeg godt nok ikke på. Der var engang, jeg kommer en lille sidespring, jeg gik i kvistene til samtaler om vold og mishandling af seksuel karakter som barn, fordi jeg er så voksen i dag, ikke? Og så kom jeg gå ind og havde kvistene, og der havde jeg en psykolog, vi havde samtaler fra Frederiksberg, og hun spurgte mig, om jeg var så vred, hun kunne godt mærke, ikke? Hun spurgte mig, om jeg var den danske Breivik. Så nej, det tror jeg ikke. Så jeg er ikke helt styr på, hvad han havde gang i. Det er så undersøgt senere, det var noget med at myrde en masse unge socialdemokrater på en ø og sådan noget, ikke? Det er ret skørt. Jeg vil sige, tværtimod, så har jeg altid prøvet at hjælpe unge mennesker, og jeg taler godt med unge mennesker, ældre mennesker og udlændingen, men dem på min egen alder, de forstår mig overhovedet ikke. De kan ikke forstå, at jeg ikke har et hus og en kone og børn og en villa og en båd og et sommerhus og et eller andet nede i Spanien, eller et eller andet. Det kan de ikke forstå. Hvorfor du har så mange gode idéer, hvorfor er du ikke millionær, hvorfor tjener du ikke, hvorfor har du ikke et job, hvad laver du? Nå, men altså en barsk opvækst med overgreb og omsorgsvigt og altså livslang psykiatrisk behandling, det indhentede mig fuldstændig. Det var derfor, jeg slet ikke mig selv. Altså, og så den vrede, der havde taget fat i mig og gjort mig uigenkendelig. Jeg har mistet fuldstændig tilliden til omverdenen. Og det der ligge hver aften og tænke på de usande, alvorlige beskyldninger mod min person, det har ikke været nemt. Hver dag tumler rundt i hovedet på mig. Og jeg kan jo ikke kontakte dem, fordi så vil de bare stige yderligere. Og sige, den første gang, jeg blev beskyldt for det der 1. maj, det må have været i 19, ikke? 20, undskyld, det var 20. Altså, det var 21. Det er også lige meget, den 1. maj, det trusler det. Jeg er så dårlig til sådan noget med årstal. Men da jeg så var, så bliver jeg kørt tværs over, landet. Det beskriver jeg også i en anden podcast af politiet. Det beskriver en anden podcast, der hedder De Hektiske Dage. Men det var jo mishandling at smide mig ind i en arrest, og så bagefter sætte mig foran dommer, uden jeg har fået mad og drikke i 24 timer. Jeg har fået en lille smule i arresten, men det er jo
og uden medicin og sådan noget, det var ret skørt. Altså der kom jeg på psykiatrisk afdeling, så frafaldt anklagen 20 dage efter cirka. Der var det 12 dage. Altså helt ærligt, så tror jeg bare, at de der betjente der, de tænkte, at de udførte et eller andet stykke skørt arbejde. For jeg fortalte dem virkeligheden og sandheden omkring, hvad det var for noget med de her mennesker, der har mishandlet mig, ikke? Som barn, som er medlem af Socialdemokratiet i Ballerup. Og min børnesag. Men altså, jeg manglede adgang til antipsykotisk medicin. Den lå jo nede på optagelseshjemmet, og jeg kunne ikke få noget nogen steder fra. Så det var simpelthen, jeg var trængt op i en krog, og jeg havde fået nok af det hele. Jeg ville væk fra verden. Og jeg beskriver det som den onde verden, som jeg ikke følte kan forstå mig. Eller som måske aldrig har forstået mig. Og verden er ikke god, den er ond, men der er strejf af det gode rundt omkring. Men generelt er mennesker også onde, de har begge sider. Og selve ildspåsættelsen, der husker jeg, da jeg satte ild til mig selv. Jeg kan jo ikke så godt huske de dage op til, fordi jeg ikke rigtig havde sovet. Jeg tror bare, jeg gik rundt og havde det rigtig dårligt. Der er en masse flot natur, jeg gik rundt i. Og så prøvede jeg at falde til ro og sove, når jeg kom. Det er svært uden noget at spise og uden medicin. Men altså, den der, da jeg så havde sat det til mig selv, så varmen og smerterne fra flammerne, det gjorde så, jeg begyndte at skrige helt vildt højt. Og som en stukket gris, ikke? Altså, virkelig jeg brølede, eller som en løve, ikke? Og vidner, at det har så også gjort, at min stemme ødelagt, fordi jeg har trukket flammer og varme ned i halsen. Vidner, som så viser sig til at opholde sig om på den anden side af rådhuset, som under hundetræning eller andet, de var kommet til, at jeg havde slukket ilden og smidt nogle jakker over mig og tilkaldt hjælp. Og det sidste, jeg sådan set husker, det er, at selv det er, at jeg nægter at opgive mit navn til politiet, og ambulanceredderne siger, nu får du noget at sove på, så du ikke kan mærke noget. Og så tænker jeg bare, okay, nu, det her, det er slut, altså nu dør jeg. Endelig, tænker jeg. Så fik jeg det, som jeg ville have det, tænkte jeg. Men jeg vågner så 3 uger, en måned efter jeg bliver henne i april i hvert fald, på Rigshospitalets brandsorgsafdeling. Og min kone havde været og set til mig, da jeg lå i koma. Hun rejste over til mig. Og lige så snart jeg kunne, så fik jeg logget min mobiltelefon på deres internet, og så kunne jeg skrive sammen med hende hver dag, morgen og aften. Og jeg kunne ikke ringe, fordi jeg havde ikke noget telefonnummer. Jeg har droppet telefonnummeret i forbindelse med, at jeg blev anklaget igen for retssagen. Fordi de har jo skrevet i retsdokumenterne fra Aalborg dengang, at de overvågede både telefonen og min Facebook-profil, og også i øje med, altså på bopælen også. Vi fandt også engang et mærkeligt stykke papir for noget inddrivelse af gæld, som godt kunne stamme noget, som en fode havde haft i lommen. Det lignede et eller andet inddrivelsesdokument for en nærliggende by, som var blevet tabt foran vores lejlighed. Det er jo ikke normalt. Hvis det var postbud, så havde det nok ligget en indkomstvalut. Nå. Men så lige så snart, altså det var meget dygtigt personale, og de havde styr på plejen af brandsorgene der på Rigshospitalet. Det havde de. Jeg kom også i bad og sådan noget. De sørgede for, at det hver dag blev vendt og drejet, at der var, jeg havde både drop og sådan en flexislange op i endetarmen, så der ikke skulle komme, jeg har lidt brændsår de der ved benene der, eller ved ballerne, nederst på ballerne, det måtte helst de kom i kontakt, og så havde jeg selvfølgelig også kateter, så jeg var sådan helt fungerende, det blev bare ligge fuldstændig stille. Men efter jeg så kom op og lærte at gå, så blev jeg flyttet til, så det kom jeg ret hurtigt op og lære at gå, men det handlede om, at de havde sådan en sarstedi, hvor man skulle op med sådan, man skulle sådan sætte skinnebenet mod en plade, og så blev man hejst op, og så over en stol. Det kunne jeg slet ikke. Det var helt forfærdeligt. Jeg blev virkelig sur og skældte dem ud, og så det kan jeg ikke, det tager for mange smerter det her. Så havde den Niklas der, den rigtig, rigtig sød, rigtig dygtig og rar,
fysioterapeut, vi er fra Amager, ikke altså, vi kunne tale sammen. Jeg sagde, kan du ikke skaffe sådan en sarstette der, hvor man, nej ikke sarstette, undskyld, kan du ikke skaffe en talerstol, så vi kan, så fik jeg sådan en talerstol der, så var det jo bare lige at lower den, sænke den, og få mig op og sidde på sengekanten, så op med armene og holde fast, og så ud af sengen, og spurgte rundt på hospitalsgangene, så hurtigt som muligt, og lære at gå på trapper, og komme ned ved elevatoren, og komme udenfor og få det frisk luft, komme ned i kiosken og købe lidt Twix. Altså det er jo den største ting, jeg kunne få ind i munden på det tidspunkt. Og det var sugerør og Twix og pomfritter og noget med en teske. Det var ret forfærdeligt. Siden da er min mund blevet, nu er der gået over et år, nu er min mund blevet større, nu håber jeg på, at jeg måske kan få opereret i siderne, så jeg kan få min normale mundstørrelse tilbage, eller nogenlunde. Jeg var glad for at have kontakt med min kone hver dag. Jeg kunne skrive sammen med hende, og hun var meget nervøs, hun kunne også tale med personale. Men det er igen det der med, det er jo meget sparsomt, hvad jeg kan sige med de her nye regler om. Men hun har jo så det, der hedder en fremtidsfuldmagt, som gør, at hvis jeg bliver invalid eller et eller andet, så vil hun kunne styre min behandling, så det ikke er det offentlige eller det kommunale, der bestemmer, men det er hende, der bestemmer. Men så på et tidspunkt, når jeg så lærte at gå, så der kom også en psykiater over, der kom en psykiater over fra Rigshospitalet kl. 5 om eftermiddagen, og begyndte at stå og snakke til mig, sådan helt vildt underligt, så sagde jeg, undskyld, ja, du er ikke læge her, du er der fra psykiatrisk. Ja, siger hun så. Så siger jeg, nej, ved du hvad, jeg vil ikke snakke med dig, jeg vil godt bede dig om at gå. Og det nægtede hun indtil jeg kun sagde, at hun skulle gå. Så har hun skrevet et langt notat om mig, og så har hun skrevet, at jeg var meget vred, og så fik jeg dobbelt op på Olanzapin Suprexa til 20 mg. Og så sov jeg næsten hele dagen. Så var jeg kun vågen 4 timer. Sødeste aftenvagt, der lægestuderende, der kom ind, altså de var jo helt upartiske. De var jo fadelvagter, fordi jeg var psykisk syg, og måske kunne finde på at stikke af. Så de skulle holde vagt ved mig, ikke? Og de sørgede for alt. De sørgede for, at jeg fik noget at drikke og spise, og sugerør og danskvand og blandet fortykningsmiddel i, så jeg ikke slugte galt, børstede tænder, trænede med det her, jeg kan ikke huske, hvad det hedder, men det fik sådan en maske på, så jeg kunne træne min stemme, for den var meget lav. Det var helt viskende. Det var helt nede i det lave stemmeleje. Og jeg havde gerne de samme faldvagter, cirka en ugetræk. De havde op til en ugetræk, vil jeg sige. De havde kunne booke på deres faldvagt hjemmeside, hvad det er. Så de bookede sig ind der og kom og tjente nogle ekstra lommepenge. Jeg tror, de fik cirka 1000 kroner per vagt. Og så kunne vi tale med dem. Og det var også lidt dem, som også dem på brændstofsafdelingen, der helt pludselig vil mig spørge, hvorfor jeg satte ild til mig selv. Og det var også derfor, jeg lavede den her podcast. Det var fordi, at jeg vil godt fortælle, hvorfor jeg kom så langt ud, ikke? Og det var primært på grund af mishandling i psykiatrien, og at jeg til sidst ikke kunne klare at blive kastet rundt med, og så stå uden noget som helst til sidst, i en alder af 48 år, og skulle starte helt forfra, uden penge, uden noget. Altså, jeg havde prøvet en gang før i Arden, hvor jeg måtte hen til præsten og tikke og bede om 300 kroner til havregryn og mel. Ikke? Altså, og så kunne man ned og næppe købe et stykke chokolade, som jeg kunne dele op over en hel uge, en plade chokolade, fordi at for selvforkælelse, ikke? Jeg siger folk, det var til dig selv at administrere dine egne penge. Jeg fik pension. Det er jo ikke ret mange penge, man har til sig selv. Man får førtidspension. Når man så har betalt husleje, transport og mad, er ikke nogen penge tilbage. Det er der altså ikke. Hvis man skal spare op til at flytte et nyt indskud, det kan man ikke. Den eneste måde, man kan spare på, det er at vælge ting fra, så man kommer ikke i biografen, for eksempel. Nå. Jeg kan fortælle lidt da de synes, at nu kunne jeg gå på Rigshospitalet, så blev jeg flyttet til Gødstrup, fordi jeg hørte til der, rent geografisk.
Og de sagde, at du kommer på ortopædkirurgisk. Og jeg var bange for, at jeg kom på psykiatrisk, skulle være sammen med nogle meget voldsomme mennesker på en eller anden lukket afdeling. Eller de lovede mig, at jeg ville komme på ortopædkirurgisk. Men det kom altså til at foregå sådan, at jeg havde kun 2 timer, også sammen med en ung fadelvagt, der sad og ventede på mig for ortopædkirurgisk, hvor jeg så fik valget mellem at tage hjem og få sovepleje derhjemme, eller tage af sygeplejerskerne, altså en lokal sygeplejeteam, eller tage på en lukket afdeling, og så komme over til sovebehandling for ortopædkirurgisk. Jeg har valgt sovebehandling for Gødstrup for ortopædkirurgisk. Og så alligevel efter en 14-3 uger, så sendte chefen for psykiatrisk afdeling mig hjem, fordi han tænkte, at jeg var ikke syg på den måde. Jeg sad bare og hørte radio, og altså, han tænkte, det sovebehandling, det kan jo lige så godt foregå derhjemme. Så det gjorde jeg så hjem fra psykiatrisk til sovebehandling. Jeg kunne dårligt gå op ad trapperne til anden sal, men jeg klarede det. Jeg ved ikke, hvordan jeg gjorde, men jeg klarede det alligevel. Det tog lang tid. Og så startede jeg så til sovebehandling. Jeg insisterede på at gå derhen i cirka 1 kilometer hver vej, frem og tilbage. Og i starten tog jeg taxa. Men jeg insisterede på at møde op til sovebehandling uden for hjemmet, for at undgå at bare ligge her, og så der var for lidt plads i lejligheden, til det kunne foregå, og jeg kunne ikke, der var for lidt plads på badeværelset, til at man kan hjælpe mig, og det vidste de godt, de kendte jo lejligheden, så de kunne godt se det. Så der blev faktisk sat et værelse med bad til rådighed for genoptræningsenheden, og det var jeg meget glad for. Det er i hvert fald en hjælp, jeg fik, som jeg rækte ud efter. Den første gang vidste jeg ikke, hvor jeg skulle tage hen, så det gik skævt, men ellers kom jeg efter weekenden. Altså så skyllede jeg sårene over, så lå jeg med brændsår helt åbne over en weekend, indtil jeg kunne komme mandag morgen til sårbehandling. Og min kone var her og nede på apoteket om lørdagen og købe et vognlæs medicin, som også kunne dække det meste af smerterne. Og så startede det. Og det foregået i 9 måneder cirka, frem og tilbage 3 gange om ugen. Hvor jeg tog bad og fik renset sår og nye plaster og forbindinger, og de sidste 2 måneder er jeg så kommet på en sygeplejeklinik, hvor det kun er hånden, der mangler hele, og det sidste sted brændsårene mangler hele. Og det er jo den afbrænding af mig selv, altså den hedder selvafbrænding i fagsprog, har givet store skader på min krop. Jeg er blevet forbrændt i ansigtet, og primært omkring munden og på halsen, og så øret er røget, eller skrumpet, og skulderen og albuen og hånden, højre hånd er også taget skade, kan man sige, men den fungerer. Og venstre hånd er svært skadet, og jeg mangler tommelfingeren og de yderste 2 led på alle 4 fingre. Det er blevet amputeret. Begge mine lår og på underbenet er blevet forbrændt, men ikke hele vejen rundt. Kun venstre lår i øverst er forbrændt hele vejen rundt. Og så er der så småbrændskede andre steder, men der er taget hud fra, altså der er høstet hud fra armen og resten af kroppen til transplantation af de forbrændte områder. Så fødderne, overkroppen og kønsdel og øjnene gik fri. Og det skyldes jo nok, at sokkerne og undertøjet og briller har beskyttet mod varmen fra flammerne. Og smerterne er blevet mildere med tiden. Og jeg er stadig tilknyttet Rigshospitalets brændsårsafdeling, hvor jeg skal komme til tjek, og hvis der er noget, de kan gøre eller hjælpe mig med, det kan være munden eller hånden, eller hvis det bliver alt for stift på benene, så er der jo nok også noget, man kan gøre. Jeg tager 1 dag ad gangen, det gør jeg. Og så er jeg så kommet op af sengen efter 1 år, og jeg kalder det så også, hvor man kunne sige, jeg cirka næsten 1 år, ikke 333 dage, og det jeg talte det op til, det er meget tæt på faktisk. Altså det er den beretning, jeg havde om at overleve. Det er min beretning om at have overlevet selvafbrænding. Og dem, som jeg har allermest tak, det er i hvert fald min kone. Og min kat faktisk også, fordi at de
og katten kom herover til mig. Vi hentede katten. Det kostede 4.000 kroner med taxa. Og så har hun min lille søde visekat, Lone, også kaldet Gøjsen. Hun har ligget ved mig og passet på mig døgnet rundt i sengen. Og en gang hun stak ud af vinduet, og var hoppet ned på underboens altan. Så var vi jo bare ned og hente hende. Men jeg tror, at det er jo svært for hende at være her, fordi at man ikke rigtig kan kigge ud nogle steder, fordi der er sådan nogle skråvinduer. Og det kunne hun ikke rigtig finde ud af. Det synes hun, og så er det et helt uvant sted for hende, men hun passede på mig og lå og var ude over mig der med mine smerter. Det kunne hun godt mærke, at jeg havde det dårligt. Og min kone sørgede for mad og sørgede for, at der blev holdt hus, når nu jeg ikke selv kunne. Men i dag så er jeg så fået foræret den alt for store seng, jeg fik købt i genbrug væk. Og så købte en briks, og så et skrivebord og en kontorstol, som jeg så har samlet med en hånd. Hvilket man næsten var umuligt, men det lykkedes så alligevel. Og så skal der også lyde en tak til de fagpersoner, der har hjulpet mig. Der tænker jeg på Rigshospitalets personale, og så også på sygeplejeteamet her i Struer, som virkelig har gjort en stor indsats. Og ellers er det sparsomt med at få den hjælp, som jeg godt selv kunne tænke mig, da det ligesom er vedtaget. Det var der faktisk en sagsbehandler på Gødstrup Psykiatrisk Afdeling, der fortalte mig, at jeg har været oppe til et møde i PSP-samarbejde, hvor de beslutter sig for, at jeg skal have hjælp fra socialpsykiatrien. Og de har så været at ringe på 2 gange. Men jeg måtte afvise det med døren, fordi jeg havde for mange smerter. Men det er ligesom bare knoglen, jeg skal til at ringe til socialpsykiatrien. Så skal de nok hjælpe med alting, ikke? Lige fra med flytning og downloade apps og alt muligt andet forskelligt. Lægevalg og alt muligt andet. Jeg skal følges rundt til tingene, sådan så at folk ikke tror, at jeg er langt ude, fordi jeg har været på Møltrup, og fordi jeg har sat ild til mig selv. Jeg synes jo ikke, jeg har mistet min personlighed, og jeg ved godt, jeg er så også blevet indstillet. Jeg kan godt downloade apps, så jeg kan også godt selv gå ind på Borger.dk. Jeg kan også bare finde sammen til et indskud, og jeg skal ikke flytte på et psykiatrisk værested, eller et bosted. Og det er jo ikke til at få en lejlighed nogen steder, medmindre man har stået på venteliste meget lang tid. Jeg var nok lidt heldig, da jeg fik den her faktisk, at den ligger et sted, hvor jeg var heldig, at den blev ledig, hvor der primært bor ældre mennesker, men de er ikke så meget for at gå helt op på anden sal. For de ved jo godt, at de kommer til at gå dårligere med tiden, ikke? Så de vil helst alle sammen gerne bo i stuen, hvilket jeg også gerne selv vil. Og jeg har udsigt på ventelisten til et rækkehus, hvor folk aldrig flytter fra, hvor jeg er nummer 4. Og det glæder jeg mig meget til, og jeg håber, jeg kan nå at spare penge sammen til, hvis jeg inden for de næste 10 år måske kan rykke i et mindre rækkehus. Men jeg ved ikke, hvad der sker om 10 år eller om 5 år eller noget. Jeg ved, hvad der sker i dag. Jeg har en formodning om, hvad der kommer til at ske i morgen. Og også tak til dem på Rigshospitalet, som er virkelig dygtige og som er meget professionelle. Og en lille speciel tak til de her fadvagter, men primært skal takken lyde til min kone, som ikke har svigtet mig, selvom jeg godt kan forstå, hvis ja, det er jo det, som hvis jeg ikke havde overlevet, så havde jeg efterladt hende helt alene i ingenting, uden noget, og jeg havde også slettet alle mine ting på Facebook og videoer på internettet, så hun havde hun havde selvfølgelig selv haft det, som en kopi af det på en harddisk, men jeg skulle snart have tudet. Men fordi at jeg ligesom har valgt at ville væk herfra, så betyder det jo så, at jeg svigter hende, så hun står helt pal alene i verden. Og så vil det jo være sådan, så kan jeg jo godt forstå, at den har så og jeg får hjælp alle mulige andre steder fra til de der sorg og alt det der. Det
kunne hun virkelig at stå med. Det kan jeg ikke forlange af hende overhovedet. Jeg har aldrig spurgt om det, når jeg prøver at lade være med at tale om det, og prøver at lade være med at tale om, hvor mange smerter jeg har og sådan noget. Men jeg er ikke blevet svigtet tilbage den anden vej. Hun har ikke svigtet mig, selvom jeg ville jo have svigtet hende. Altså, men jeg har også, der er ikke nogen, der vil have noget med mig at gøre, fordi jeg har sat ild til mig selv. Det kan folk ikke forholde sig til. Så jeg vil også hellere dø. Og jeg har også været indlagt igen, fordi jeg fik nærmest lyst til at sætte ild til mig selv og hoppe i havnen en gang til. Så var jeg altså fordi grund af smerter. Jeg kunne ikke sove, jeg blev sindssyg, når jeg ikke kan sove. Det gør alle mennesker. Så første omgang var jeg indlagt på Gødstrup. Min egen læge, de sagde her, lægetimen, at jeg skulle skifte fra Herning til en læge her i byen, sådan så jeg kunne få en nem adgang til en læge tæt på. Men hun ville ikke hjælpe mig, slet ikke med smertestillende. Så siger de, at jeg skal skifte, det har jeg så gjort, men jeg ikke kunne skifte, det har jeg ikke skiftet over endnu. Og nu er det påske, og jeg løb tør for smertestillende medicin, så måtte jeg ringe til vagtlægen. Der ligger også det beskriver jeg i en anden podcast, der ligger også her på DNA i Nymark, eller det er mere en video, hvor jeg ringer op til at prøve at få hul igennem til smertestillende. Det lykkes ret nemt med lægevagten. Efter råd fra, hvordan jeg skulle gøre fra Gødstrup akutmodtagelse, som var det sidste sted, jeg var indlagt, når det kun var smerter, så skal jeg ikke på psykiatrisk afdeling. Det havde man fanget her i Jylland, i Midtjylland. Den havde man jo ikke fanget i Nordjylland. Det er jo der, jeg blev mishandlet, på grund af, at jeg sad i en bus, der blev påkørt af en lastbil. Der kommer der også en podcast om, jeg ved ikke, hvad den skal hedde, men der viser, at jeg har fotos af den bus, hvor jeg sad inde. Jeg har også fotos af mig selv inde i bussen, hvor jeg fik et blackout. Men jeg håber, at det jeg kunne fortælle lidt her, det gør, at folk får en større indsigt i, at hvorfor at jeg kunne komme så langt ud, så jeg lavede sådan en selvopbrænding. Og jeg vil opfordre, hvis man er mere nysgerrig til at se nogle af de andre videoer, som også ligger på Chris Nymark på YouTube, og så med CHRIS, altså Nymark, og så, eller der kommer flere her på DNA Nymark, og så har jeg også et musik, der ligger på Haksnir, og noget rockopera, jeg har prøvet at lave, og der kommer også en side af Hafnir, som er noget rockmusik, som jeg har lavet i socialpsykiatrien, og der er også et Fischer og en andet, sådan det er sådan et kraftværk-eksperiment, jeg prøver at lave. Og der er også, jeg har også noget, der hedder jeg kan ikke, men der er forskellige musik, jeg kan prøve at lave nogle link til det rundt omkring. Men ellers håber jeg, at det har givet lidt indblik i, hvordan jeg kunne komme så langt ud. Primært af svigt fra psykiatriens side, og så også det der med, at jeg slet ikke kunne få lov til at, efter jeg altså blev raskmeldt efter 17 års behandling, raskmeldt i gåseøjne, fordi man kan jo blive syg igen, men og det virkelig jeg så også blev, fordi jeg fik at vide af min læge, at jeg var syg, da jeg var inde, jeg var rask før jeg kom ind i psykiatrien, og så var jeg syg, al den tid jeg havde været i psykiatrien, og så var jeg rask igen, når jeg kom ud fra den anden side af det. Men så i og med, at man så valgte efter den busulykke, ikke bare give mig sovemedicin eller hjælpe mig på normale vilkår, men igen mishandlede mig i psykiatrien i lang tid, af flere omgange. Og til sidst spyttede mig ned på Møltrup. Jamen, i al den tid har jeg været syg igen, og jeg har ikke fået den rette hjælp, jeg har ikke fået den rette medicin, jeg har ikke fået originalpræparatet, selvom jeg har haft højet enkelt tilskud til det. Og jeg også selv på Møltrup havde jeg også bare købt en medicin til 30 kroner, selvom min medicin koster 1.500 per pakke for 28 piller. Så nøjes man med at købe ind til 30-40 kroner, hvor kopipræparatet er olanzapin. Og det er jo primært derfor, jeg har ligesom den aftale uskreven aftale med min læge, at jeg skulle tage det efter behov.
Fordi at hvis man tager det hele tiden, så bliver man jo fuldstændig udvandet for energi, og ligger bare og sover hele tiden, og kun er vågen i 4 timer til sidst. Og det er jo ikke godt, altså. Plus at man bliver kæmpe stor af det, fordi man tager på, når man kommer. Altså når man tager Olanzapin og Zufresa, så får man lyst til at spise en kiosk og en bæreforretning og en tankstation. Altså man får lyst til godter konstant, og det, jeg har styret det så meget jeg kunne, men jeg er i forvejen glad for kage og slik. Men det er svært, jeg prøver at holde, så faster jeg faster og spiser mindre, når jeg tager medicinen, for ikke at blive overvægtig. Og så prøver jeg at holde mig for usunde ting. Hvilket også er noget, som vi har gjort et stort nummer ud af. Det er netop at undersøge og forske i kost. Og altså sørge for at få en ordentlig kost og motion og sin nattesøvn. Det er det, som vi har kunne formå at komme ud på den anden side af psykiatrien med. Men det kunne den der hurtigt få ødelagt igen. Men altså, jeg ved da godt, at jeg er op imod et system, der bare vil sige, at jeg ikke ved, hvad jeg selv laver. Og jeg er til fare for mig selv og mine omgivelser. Og til det kan jeg sige, at jeg har reddet 10 menneskers liv. Plus jeg har selv prøvet at begå selvmord rigtig, rigtig mange gange. Og de første par gange var det som barn, og så blev det på grund af kærestesorger, og så blev det andre svære ting. Når der var store kriser, og hvis jeg var uvenner med mine kære, så også min mor, så kunne jeg finde på at begå selvmord. Jeg har så gjort noget rigtig dumt, da jeg har kastet med tingene, som PTSD-anfald, og jeg har også ramt min kone med sådan messinglysestage, så hun fik ordentligt hak i benet. Og det er jeg sindssygt ked af. Og det er noget, der nærer mig allermest. Det er simpelthen bare så dumt. Altså, så den forstår jeg også godt, den ligger og tangerer vold, ikke? Altså det, og så også fordi, når vi skændtes begge to, så var det jo deroppe, hvor det begyndte at blive psykisk vold, ikke? Det begyndte at være deroppe, hvor man godt kunne forstå, at familier tog livet af hinanden og sådan noget. Det er helt skørt, altså. Og nu er jeg ude af det der med, at jeg godt kan se, at jeg kunne finde på at sætte ind til mig selv igen, eller hoppe i havn, hvis det er, at jeg bliver svigtet og ikke får hjælp. Og det er ikke nogen, der vil stå på mål for. Så det er svært at finde en læge, man kan få tillid til, som gerne vil hjælpe mig, som kan forstå, at jeg er langt ude. Derfor er jeg så blevet indstillet til PTSD-klinikken. Men der skal jeg lige igennem en forsamtale her om 14 dage, og så videre til håber, det der PTSD kan give mig og min kone større indblik i, hvad det er, der foregår. Som min psykiater sagde, hende jeg har fået hjælp så længe, hun sagde, at det tangerer det, der hedder kompleks PTSD, hvor det ikke er sådan en stor voldsom oplevelse med nogen, der er ligget og skudt efter en bag en hæk eller så som soldat, men det mere at det er sådan, ja, det er jo, for mig er det jo også store ting, men det er mere sådan voldsomme ting af en anden karakter, men mange forskellige slags voldsomme ydre påvirkninger, som gør, at man har det her kompleks PTSD, og man bliver menneskesky, har for menneskeskræk, mister tilliden til sine omgivelser. Men en til en klarer jeg det meget godt, og jeg har da fornemmelsen af, at de fleste mennesker godt kan lide mig som person, og synes, jeg er en lun, og jeg er også sjov og humoristisk, ordentlig fyr, der prøver at gøre tingene så godt som muligt. Det har jeg besluttet mig for mange år siden, at jeg vil prøve at leve som en god kristen medborger, altså stille og roligt, og være sød og venlig, men det er godt nok svært, når man er op imod et system, som fanden har skabt, skulle jeg næsten sige, men som kommer til at virke meget ondt og grimt og afvisende. Igen, ikke, så var der jo skete der nogle ting her i store. Det er jo ikke bare, man sætter jo ikke bare ild til sig selv, fordi at man synes, at det er noget lort. Det er eller andet. Nej, der var også mennesker indblandet, som netop afviste hjælp
voldsomme måder, ja, sågar råbte af mig, og det borgerservice, det ved de godt, jeg har jo skrevet til dem, at jeg skulle registreres i folkeregistret, og jeg skulle prøve, de socialrådgiverne dernede fra optagelseshjemmet skulle prøve at få mig ind i registreret, så jeg kunne få de registrerede folkeregister og komme til et møde her. Men jeg blev afvist af optagelseshjemmet, på grund af, at jeg havde fået min egen adresse. Så kunne de ikke hjælpe mig længere, så måtte jeg ikke benytte mig af nogen af deres tilbud. Så kunne jeg kun få lov til at komme og hjælpe dem. Så kunne jeg stå der og klippe skum for BAU og tjene 6 kroner og 25 øre i timen. Ja, det er BAU, ikke? Det er også Struer. Det benytter, kan man sige, børnearbejde, ikke? Altså for voksne mennesker. Og det er altså løn som børnearbejde for voksne mennesker. Og de argumenterer med, at de jo får deres offentlige ydelser ved siden af, så det er en lille bonus, de kan få. Men det er hårdt arbejde. Der er også stablet skildpæle for Dansk Skildpælefabrik. Paller, der er højere end mig, fyldt med skildpæle, og det er 25 kroner per palle, men jeg kunne nå 4 om dagen. Det er hårdt arbejde at pakke dem. Og sådan kunne jeg blive ved, hvad de hjælper, når du køber i de der, jeg tror det hedder Pandora, det er noget med nogle æsker i hvert fald. Jeg har aldrig set det værksted, og de laver også andre ting. De har lavet landbrug, og de sælger kød, og hvad hedder de må også sælge grøntsager fra deres butik. På det tidspunkt havde de noget butik og noget, men jeg synes jo også, det er lidt forkert, at man bare kan føre alle pengene over i en fond, og så bare lave 0 kroner i overskud, og så bare, jeg synes ærligt, det virker en smule fuskagtigt, ikke? Så får de en rimelig klækkelig løn der, eller de får dem, der arbejder der, og så er det et eller andet kristent projekt, som læner sig op af. Der er ikke nogen, der vil indrømme, at det nok er Indre Mission, men det må man jo undersøge nærmere. Startede af en fængselspræst Munk i starten af 1900-tallet. Starten af 1900, altså 1900, jeg tror det er 1920, jeg ved det sgu ikke, det er 1908 eller 1920. Det står på en sten nede på deres, nede på gårdspladsen. Der måtte jeg stikke af fra, fordi at det var det sidste voldsomme, der rigtig skete for mig, som jeg ikke kunne klare. Det er, at jeg var vegetar og sømand og kom fra København og var ikke vaccineret mod corona på grund af, at jeg havde allergi. Jeg var lidt nervøs for den vaccine. Jeg ville godt lige vente og se, hvad der var ledes, at det hele skete. Jeg var sådan set heller ikke i risikogruppen, men man skulle komme til tjek hver uge op på i Herning for at få lov til at bo der. Jeg brød mig virkelig ikke over for at slukke en pind ned i munden. Det er også ren ned i halsen. Det er også mishandling. Jeg bad dem altid om at gøre det meget forsigtigt, når jeg var inde til de der podninger der. Det er også en anden speak, som jeg kan lave omkring corona. En anden DNA-podcast. Og der er hele tiden popper hele tiden emner op, som jeg kan lave podcast om. Det var det sidste voldsomme, og jeg tør faktisk næsten ikke rigtig at tage toget mellem Aarhus og Struer over Herning, fordi jeg kan risikere at møde nogle af dem fra Møltrup. Jeg vil helst bare gerne tage den anden vej over Skive og Viborg. Sådan, jeg sagde også til dem inde på Rigshospitalet, jeg ville ikke til Gødstrup, fordi jeg var bange for at blive slået ihjel. Dem der bor herover, som det har jo været i avisen og andre ting, det garanteret også på Facebook, det vil sige, der er mange tusind mennesker, der kender til, der er en, der har sat i sig selv nede i gågaden. Men jeg kan ikke få lov til at skrive i lokalavisen, jeg kan heller ikke få lov til Danmarks Radio. Der står noget med, at jeg gjorde det, fordi jeg var en person, der havde ondt i livet, eller ondt i sjælen, eller hvad der stod. Jeg har ikke kunnet få lov til at forklare mig nogle steder om, til sygeplejerskerne. Men hver gang jeg begyndte at snakke om det, så henviste de mig til socialpsykiatrien. Så det er ikke deres fagområde, de tager så kun af sårene. Ja, men altså, hvordan og hvorledes, ikke? Og dem med hundetræning, der smed jakker over mig,
Jeg ved ikke, om de vil tale med mig, eller jeg ved ikke, om jeg tør tale med dem. Det har også været en voldsom oplevelse for dem. Jeg har selv reddet en mand, der var skudt i ryggen i bandekonflikten i København, som også er meget en voldsom oplevelse, belastning for mig, hvor jeg også gik i sort, der var inde og hente et tæppe til ham, inden for at hente et tæppe til at smide over ham, mens der var nogle andre, der lige tog sig af ham, inden ambulancen kom. Så det var min kone, der hørte skuddene. Vi var på vej op til min svigermor, der Alzheimer. Det er også en podcast, også en stor belastning. Jeg har haft en svigermor, der er podcast. Jeg har lavet en lang skrift, der hedder Stas, svigermor til Alzheimer, demenssyg. Og det har jeg simpelthen lavet, og det stoppede sig på et tidspunkt, fordi at jeg kunne simpelthen ikke tåle at have med det at gøre til sidst. Og min svigermor er så død i dag, hun døde, mens jeg var nede på optagelseshjemmet. Så vi kunne ikke komme til begravelsen, for familien, min kones familie spærrede for adgang til informationer og andre ting. Så alt i alt, så har jeg næsten været, der er meget mere, at jeg har et langt liv bag mig, både at sejle med kemikalier og våben fra den danske stat og sådan noget. Jeg er med til at lukke PFAS ud i vandet og smuglede våben fra den danske stat. Søsterskibet til det, der sejlede de elektroniske dele til atombomben i Mururoa Paradisøerne i Frankrig i midt-90'erne, eller hvornår det nu var. Jeg har faktisk et billede af det skib, som er taget ud af Atlanterhavet fra vores eget skib. Vi sejler næsten ved siden af hinanden, når vi snakker sammen over radio, så tog jeg et billede af søsterskibet. Det er meget sjovt. Jeg har været i kemikalietanker, jeg har ligget i is i Finland, vi har haft folk på skøjter ved siden af, eller på ski ved siden af skibet, jeg også har fotos af, og vi er blevet hentet af en russisk isbryder. Og det, jeg ved ikke, hvad hedder det, en atom, det må være, fordi de har noget brændstof der. Der er i hvert fald sådan en stor isbryder med dobbelt skruer, som skulle sprede dem ud til siden, så de kunne bryde cirka 100 meter igennem isen, når den kom sejlende i tyk is. Over 1 meter, jeg var ude at gå på isen, hvis de er også fotosatte. Det skal jeg også lave podcast om. Men alt i alt, så det her, den hedder selvafbrænding. Fordi, hvordan fanden, kunne jeg finde på det, og hvordan har jeg det egentlig med at have overlevet, og hvad hjælp kan jeg få fremadrettet, hvis folk ikke ved, eller tør have noget med mig at gøre, så er det svært. Men når jeg møder folk på gaden, og supermarkeder, og så virker det ikke så meget, folk er bange for mig. De kigger bare på mig og siger, at der er en, der er blevet forbrændt i ansigtet, og han mangler sin hånd, og hans øre er krøllet. Og så tænker de nok ikke mere over det. Så jeg sagde til en, der spurgte mig om hvad der var sket, så sagde jeg, at jeg er blevet forbrændt. Nå, sagde han så, men jeg troede, det var... Jeg var lidt i tvivl, sagde han så, fordi det ligner lidt sådan noget, der hedder psoriasis omkring munden. Det er fordi, at det stadigvæk arbejder der omkring skægget, og det væsker lidt, og der kommer nogle små sår og sådan noget. Så det kan jeg godt forstå, hvis folk troede. Min far havde det på hænderne og fødderne. Det var også på grund af dårlig kost, pølser og øller og grønt cecil. Det er også en podcast. Den hedder Chaufføren. Nå, nu stopper jeg, og jeg gentager lige min tak til min kone og min kat og til fagpersonalet, der har hjulpet mig efter min selvafbrænding. Og så håber jeg, at jeg fremadrettet kan få hjælp. Og jeg skriger om hjælp nærmest, når jeg taler med personalet. På en fornuftig, ordentlig måde, uden at være voldsom, argumenterer jeg for min sag. Men det er svært, når man på forhånd har vedtaget, at det er socialpsykiatrien, der skal tage sig af mig. Jeg vil gerne leve på lige vilkår med alle andre såkaldt almindelige mennesker. Det er mit ønske. Fordi så får jeg det ikke dårligt. Og jeg kan ikke se, hvorfor jeg skulle have hjælp fra socialpsykiatrien til ting, jeg sagtens skal finde ud af selv.
Der vil nok være andre, der har mere brug for det. Folk, der ikke kan klare sig selv. Altså, der ikke kan gøre sit hjem rent, eller der ikke kan... Det klarer jeg selv, ikke? Og der ikke kan lave mad, det klarer jeg selv. Der ikke kan købe ind, det klarer jeg selv. Jeg får godt nok bragt de fleste varer, men jeg kan klare mig selv. Men jeg er jo nødt til at have hjælp. Alt foregår via egen læge, ikke? Eller vagtlægen. Så det med, at jeg har overlevet som handicappet, og som jeg nu engang ser ud, det har jeg det meget svært ved selv. Men jeg tror ikke, andre har så svært ved det, som jeg selv har. Så det er en barriere, den der med, at jeg egentlig dagligt ønsker ikke at være i live. Den er også svær. Den popper op hver dag. Bare jeg ikke var overlevet, ikke? Hvorfor kom der nogen og reddede mig? Altså, til hvad har de reddet mig? Ikke? Vi er så travlt med at redde hinanden, men til hvad? Så jeg kan blive reddet til ingen hjælp. Det er heller ikke fair, vel? Og jeg ved godt, at selvopbrænding, det, hvis man tænker over det, så tænker man, at det nogle munke gør ude i Østen eller andre ting, eller folk, det er klimademonstrationer, eller det arabiske forår med Tunis eller noget. Men jeg tror, at jeg tænkte, jeg husker det som om, jeg tænkte, at det var sgu nok rimelig effektivt, uden at gøre andre mennesker fortræd. Jeg kunne aldrig finde på at hoppe ud foran et tog, eller en bil, eller et eller andet. Hvis jeg kommer så langt ud, så vil det forhåbentlig blive opdaget på forhånd. Altså, så jeg har det svært med de mennesker, der har smidt jakke over mig, og dem, der har hjulpet mig, også min kone, fordi de har skulle se på mig, de har skulle tage sig af mig, jeg er blevet deres problem i gåseøjne med, at jeg skulle hjælpes. Men, jeg har hævet folk ind, der var på vej ud, der hang i min arm ud af et vindue fra anden sal. Jeg har hjulpet folk, der var skvattet på cykel og stod så halvt for derude foran posthus og Politigården. På den lille parkeringsplads, der ligger der det gamle postcenter i København og Politigården. Jeg har kommet med bus. Jeg har hjulpet folk, der hvis ikke kunne trække vejret på grund af medicinerne på en psykiatrisk afdeling med munden, sad sammen med en udviklingshæmmet fyr. Jeg har hjulpet, jeg kan dårligt huske dem alle sammen. En, der gik i koma på grund af alkoholforgiftning inden midt i Fælledparken, inden midt i 1. maj. Helt midt i Fælledparken. Hvordan hjælper man en person, der falder om inden midt i græsset? Og sådan har jeg åbenbart lige været på pletten. Det er de rigtige steder på det rigtige tidspunkt. Jeg ved, at de mennesker sætter stor pris på, at jeg har hjulpet dem. Og jeg prøvede at hende, der var faldet derinde på cykel, der lå der halvt fordærret og forblødte. Jeg fik scannerbordbilletter af hende, og mange af de andre så jeg har fået, man kan ikke takke nok, og der er ikke noget, et tak er et tak, men hvordan gør man det ordentligt, ikke? Det må man så finde ud af fra hvordan og hvorledes. Nu har jeg prøvet at gøre det på min måde, og så både prøve at takke dem, der har hjulpet mig, prøve at forklare, hvorfor jeg sagde det til mig selv, og så prøver jeg så samtidig at bede om hjælp til at kunne leve videre på almindelige vilkår, som alle andre mennesker med de skader, jeg nu engang har. Blandt andet med egen læge, og så hvad den PTSD-klinik kan gøre fra mig på hospitalet. Tak fordi du lyttede til DNA Nymark podcast. Der kommer nogle andre forskellige ting, som jeg får lavet hen ad vejen, og så kommer der måske noget af det bliver det ældre materiale. Og DNA, det er forbogstaverne på mine efternavne i den rækkefølge, som jeg har haft dem. Tusind tak.